Så er det sidste tips for værkstedet, og det er mig, der filmer. Du kan altid lige like os inde på Facebook, hvis du har nogle spørgsmål, så kan du stille dem derinde. Eller så kan du abonnere på YouTube og se flere fede videoer. I dag der handler det om, om den her, en Jumping Sumo. Det er de legetøj, jeg har leget med her for nylig, som har været allermest vanedannende. Det er simpelthen fantastisk sjovt at køre rundt med sådan en lille fyr her. Men for at få det fulde glæde ud af den, så vil jeg altid software opdatere den. Og det er faktisk ret nemt, man skal faktisk ikke gøre så meget. Man sætter bare batteriet i den her Jumping Sumo, når man starter den op. Og så går man ind på sin Android eller iPhone. Min telefon er en Android-telefon. Og så scroller jeg lige ned, og så skal jeg ind og finde Wi-Fi. For jeg skal nemlig ind og finde den her, Jumping Sumo inde i mit, inde i min Wi-Fi. For den laver, sådan et Wi-Fi-network. Hotspot hedder det vel egentlig. Og så går jeg ind, og så vælger jeg den, og så vælger jeg forbind. For så forbinder min telefon til den her Jumping Sumo. Så skal jeg ind og hente en app, som hedder AR Free Flight 3, eller bare Free Flight 3, den har jeg faktisk hentet her. Den logoet ser sådan her ud. Woop. Free Flight 3, og den trykker jeg så på. Og når jeg er inde i Free Flight 3, så går der lige et kort øjeblik, så opretter den forbindelse til dronen. Man skal lige vente sådan noget 10-15 sekunder, så finder den simpelthen finder appen og dronen ud af, at de begge to er tilkoblet samme telefon. Det kom der, og så skriver det ind, at den er connected. Og så vælger jeg op i hjørnet herop, så kan man sådan vælge den her menu, der hedder, jeg kan trykke her op i hjørnet, og så kan man vælge check for updates. Det er, hvad jeg lige skal vende telefonen. Man klikker her op i hjørnet. Så check for updates. Og så spørger den, om jeg vil update til den seneste version. Og så trykker jeg OK. Og så går den egentlig i gang med at hente software ned på den her drone. Eller Jumping Sumo, så kan man se, mens den er ved at opdatere, så lever skiven rundt her. Og når den så har opdateret til den nyeste version, så skal den her Zoom lige have lov at stå og rase lidt af. Og skal man sige det sådan, den står i hvert fald lige og blinker færdig, og når den er blinket færdig og restartet, jamen så er man egentlig klar til at nyde alle de seneste funktioner, som den her Jumping Sumo har. Det fungerer ret godt. Jumping Sumo har sådan et kamera ude i næsen, så man kan se, det er den, der ser, det kan man se på telefonen, mens man kører rundt. Det er super, super sjovt. Og det kan jo lave de her hop og spring, og det kan rent faktisk altså gøre at hoppe ned fra gulvet op på spisebordet og hoppe videre op på reol og sådan noget, alt efter hvordan ens stue eller værelse er indrettet. Det er altså ret sjovt. Også man kan blive liggende i sofaen, og så kan man køre en tur ud i køkkenet eller hvad man nu lige har lyst til. Nu står den egentlig og opdaterer hernede. Man, jeg ved ikke, hvor meget man kan se på kameraet, men den er 86% færdig nu. Og så beder den egentlig lige om at genstarte dronen. Det kan den egentlig gøre fra telefonen af, så skal den lige stå og blive bag. Sådan. Så spørger den, om jeg vil restarte min Jumping Sumo, og det klikker jeg egentlig bare ja tak til. Og så disconnecter den, og så går jeg egentlig ud af appen, og så lukker jeg lige appen for en sikkerheds skyld, så jeg ved, at den er slukket på telefonen af appen. Og så lyser den ind i begge øjne, står her og lyser, og så begynder de at blinke, og blinke fast langsomt, og hurtigere, hurtigere, hurtigere. Og til sidst, så blinker den lige grøn et par gange, og så kommer den med sådan en lille lyd, der viser, at nu er den aktiveret igen. Her kan man se, at nu begynder den at blinke først den ene side, og så den anden side. Kan man se her, den lyser herover, så stopper den her, og lyser derover, og så kører den sådan lige op i tempo og blinker hurtigere, hurtigere, hurtigere. Til sidst så blinker den grøn, og så kommer den lige med de her lyder om, at den er klar, og så kan man aktivere på telefonen. Inden jeg gør det, så tror jeg lige at hive batteriet ud af den, bare lige for en god ordens skyld, så strømmen har været fra den. Og så er den egentlig klar til at køre med den seneste software på. Så det er ikke så meget, man skal klare selv. Det er så lige til. Det er noget, de fleste kan klare. Kan man se den sådan speed up hernede og blinker hurtigere, hurtigere nu. Så er den godt op i fart. Så, det kan godt være lidt svært at filme LED-dioder, de kan godt virke sådan, de blinker. Det har I sikkert set, når man ser Top Gear eller lignende, så ligner det, at bilen står ude og blinker. Det er noget med kameraet og LED, de ikke helt kan
kan med hinanden. Nå, nu lyser de egentlig konstant, de her to dioder. Så går der lige et øjeblik, så skifter de til grøn. Og så skifter de vist til rød igen. Det kan jeg sgu ikke huske. Den kommer i hvert fald med sådan en sekvens om, at nu er der liv i den. Så blinker den grøn. Og tilbage til rød. Så siger den egentlig, at den er klar nu. Men for en sikkerheds skyld, så hiver jeg altså lige batteriet ud af den. Sådan der. Det sidder sådan herinde godt gennem batteriet. Der kan man altså købe et par stykker ekstra af. Det har jeg i hvert fald til min. Det er enormt vanvittigt at køre med den, så selvom batteriet holder rimelig længe, så skal man bare køre hele tiden. Det er så super sjovt. Nå, nu har jeg høvet batteriet i igen. Og jeg mener egentlig selv, at den finder den på wifi'en. Wifi'en herinde, men for en ordens god skyld, så går jeg lige og følger med, for at se om jeg kan finde den. Så skal den lige have lov at blinke og starte op først, så kommer den der. Ja, den opretter selv forbindelsen til. Så jeg hopper ud igen. Hopper ind i min app, Free Flight 3. Sådan der. Og så går der lige et øjeblik, så opretter de forbindelse. Så kan I få lov at køre en tur med rundt på mit arbejdsbord. Så. Connecting. Så trykker jeg bare på startknappen. Og så kan man her køre frem og tilbage. Dronen. Nu må jeg så lige få det på hovedet, for jeg så vender det ikke rigtigt til mig. Så kan vi så vende. Her så kan I lige se min computerskærm, hvis jeg lige vender den stille og roligt. Se det med computerskærm der er derovre. Der kan alle mulige tricks, vi kan lave en segway funktion. Så holder den balancen. Er det ikke mega fedt? Og så er der selvfølgelig det, Jumping Zoom er kendt for. Nemlig hoppet. Det er for vildt. Det er simpelthen for vildt. Nå, men nu har jeg lært at opdatere en jumping sumo.